31.5.25. Klokken den er 9.57. Har været på biblioteket og i Netto for at snakke lidt. Jeg har lånt nogle bøger. Dels en om Slagelse, bys historie, og nogle anatomibøger, som jeg havde på medicinstudiet, og også en bog om ADL og psykiatrisk sygepleje, bare for at kunne sidde og læse dem i fællesmiljøet og pisse nogle af de smålige ansatte af. Nu prøver jeg at finde en postkasse, så jeg kan aflevere mine 4 breve. Men jeg skal nå tilbage i en time, så det er lidt presset. Jeg aner ikke, hvor der er en postkasse henne. Jeg har ikke set nogen. Så nu prøver jeg at finde ud af det.